Velkommen til en lille video om kosmologi. Kosmologi handler om, hvordan universet er struktureret og hvordan det udvikler sig. Hvis vi nu siger, at universet er uendeligt og altid har eksisteret, så har vi ingen problemer med, hvad der var udenfor eller hvad der var før. Men man render faktisk ind i Olberts paradoks, hvis vi har de her to antagelser. Hvis vi har jorden her, så er der stjerner i forskellige retninger, og jeg har strukket en linje ned for at vise, hvad retning deres lys går mod jorden. Jo længere vi går ud, jo flere stjerner vil vi så se. Og er universet uendeligt, så vil der være en stjerne i en hvilken som helst retning, vi kigger. Og hvis universet har eksisteret altid, vil der være tid nok til lyset fra alle punkter på himlen kan nå jorden. Og det betyder, at nattehimlen faktisk burde være lys som overfladen på en stjerne, og at vi vil blive brændt ihjel af nattehimlen. Det sker selvfølgelig ikke, og udover at slække på de to antagelser, vi havde om et uendeligt univers, og at det havde været der uendeligt længe, så kunne man også have en forestilling om, at universet udvidede sig. Måler man efter, så viser det sig faktisk, at universets galakser fjerner sig fra os, og de fjerner sig hurtigere, jo længere de er væk. Hvis vi har en kagedej her, så vil to rosiner inde i midten, de vil fjerne sig fra hinanden, når dejen hæver. Hvis vi så kigger på en rosin i midten og en meget langt væk, så vil de fjerne sig fra hinanden hurtigere end de to, der er tæt ved hinanden. Og det er på den måde, at universet udvider sig. Et andet problem, når vi snakker kosmologi, er den naturvidenskabelige metode. Normalt skal vi opstille en hypotese, teste hypotesen med et eksperiment, analysere eksperimentet og justere hypotesen. Men det er svært at teste en hypotese med et eksperiment, når vi har et univers, vi ikke kan komme ud i. Vi kan ikke komme væk fra jorden. Der er så heldigvis det, at når vi ser længere ud, så ser vi tilbage i tiden. Lys bevæger sig med en vis hastighed. Så når vi ser et lysår ud, det er den strækning, som lyset er tilbagelagt på et år, så ser vi altså et år tilbage i tiden. Og ser vi en milliard lysår ud, så ser vi en milliard år tilbage i tiden, hvordan universet var dengang. Så på en måde kan vi godt se, hvordan tingene har udviklet sig. Desuden så regner man med, at det kosmologiske princip gælder. Og det vil sige, at vi antager, at universet er homogent og isotropt. En anden måde at sige det på, med mindre fine ord, er, at universet ser ens ud alle steder. Lige meget hvor vi er, så ser det ud på samme måde. Homogen betyder, at stoftætheden er den samme overalt, mens isotrop betyder, at det ser ens ud i alle retninger. Her har vi et eksempel på en murstensvæg. Den er homogen, men den er ikke isotrop, fordi den her retning, hvor murstenen ligger, den er ligesom finere end de andre retninger. Her har vi en isotrop univers, der ser ens ud inden for midten i alle retninger, men jo længere vi kommer ud, jo tyndere bliver det. Så det er ikke homogent, men det er isotropt her. Når vi laver målinger, så er det faktisk ikke en tosset idé at sige, at det kosmologiske princip gælder. Fordi vi kan se på et stykke af nattehimlen her, at galakserne er nogenlunde jævnt fordelt. Der er lidt huller osv., men det er stort set på store skalaer er det jævnt fordelt. Og kigger vi ud af, her har vi jorden i midten, og når vi så kigger ud i forskellige retninger, så ser vi, at der er også cirka samme stoftæthed. Det klumper lidt, men på store skalaer er det det samme. De her overvejelser om kosmologi, det har ført til for cirka 50 år siden til to billeder. Steady state, der sagde, at universet altid havde eksisteret, og at det udvidede sig. Så måtte stoffet så dannes løbende, fordi ellers ville det blive meget tomt. Og så havde steady state den fordel, at det kosmologiske princip kunne gælde, at universet var homogent, og så ens ud i alle retninger, og til alle tider. Der var andre, der overvejede, at hvis nu tingene udvidede sig, om de så ikke havde været samlet engang, så måske opstod universet for relativt kort tid siden. Det skulle selvfølgelig stadig udvide sig, men på den måde vi kunne have alt stof og energi fra start. Det kosmologiske princip ville gælde, at det var homogent og så uens ud i alle retninger. Big Bang-modellen forudsiger forholdet mellem brint og helium, som man observerer i solen og i andre stjerner. 74% af det stof, vi kan se, er brint, og 26% er helium i alle retninger. Steady state har ikke noget at sige om hvilke procenter der skal være mellem brint og helium. Og hvis man forestiller sig Big Bang, at universet var opstået i et punkt og så udvidede sig, så må det have været meget tæt og varmt på et tidligt tidspunkt. Og så burde man kunne måle en varmestråling fra det tidlige univers.
Der er ikke nogen steder, den kunne blive af, så hvis Big Bang var rigtigt, så skulle man finde en stråling fra det tidlige univers. Og det gjorde man faktisk i 1964. Der fandt man radiostråling fra alle steder i rummet, der svarede til noget, der var 2,7 Kelvin varmt. Og regner man baglæns på et univers, der bliver presset sammen, så vil den temperatur blive varmere og varmere. Og da man ser radiostråling, tror man altså mest på Big Bang. I timen vil vi se mere på, hvilke observationer der er foretaget, og hvordan de støtter Big Bang-teorien. Tak fordi I så videoen med her. Hej.